filmer din røv. Der er noget for the ladies. Der er noget for the chicas. Mad til dig. Tre håndmadder. Nu kommer Tue med noget masterråd. Er du klar? Ej, det var kraftedet mig godt af dine fede dyr. Hvad, har I hørt den her val, der er strandet i Vejle? Fuck, jeg sveder. Det går langsomt. Det går langsomt. Det er fedt. Det giver ingen mening, det du siger, Axel. Den samme rytmik, der er der igen, nemlig. Ja. Okay. Det er ligesom at se Morten og Peter, hvis de skulle lave en metalplade. Morten! Fy jeg ikke! Lille vand, der har rundt i lyren! Hvor er Martin Jørgensen? Hvor er Martin Jørgensen? Au, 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 au. Så blev jeg enig. Så er det styr på det. Det er trådninger! Det er trådninger! Der er en lille tælt. Så lavede den bare det groove på det der. Du, så det bare siger. Okay. Så bliver sådan, så det er rigtig tørt. Lad ham bære. Skal den ned? Lad ham bære, han er for lille til det der. Jeg har ikke drukket mange øl den her gang. Jeg synes, at jeg spiser mega mange majs. Der gør jeg heller ikke, så jeg står. Okay, Madsen, det kan godt gøre mere groovy. Jeg tror, der skal nogle færre trumme, store trummeslag. Er det okay bare så og griner, mens du pakker ned? Hvorfor hjælper du mig ikke? Ja, hvorfor hjælper du mig ikke? Jamen, jeg skal jo filme. Der er... Hvordan kan det så være, at du er her hotdog, når du er ikke med i vores band? Hold op. Har du nok klik, Jay? Jeg kan godt lave trioler på den. Kan du give mig noget klik? Hurtigere. Meget hurtigere, så meget hurtigere. Turen er tårt, mand. Han er færdig. It's gone. It's gone. Måske skal jeg bare op og hente den grønne sportsvand. Han står i køleskabet. Jeg tror fandme sådan en grøn sportsvogn, den vil sætte gang i noget. Tror I ikke det? Jo, de er tynd skide. Køller os alle. Hvad er det at være en ateist? Et til ateist. Hold lige kæft på det, der er ateist. Prøv at lægge mærke til, prøv at få hans, fordi det ene øje, det er sådan en skilløj, det sidder bare navlet fast sådan helt op i hjørnet. Og så det andet, det kigger sådan rigtig godt humør og længselsfuldt over på de der grønne øje. Ja, det er rigtigt, det er godt. Så kæft, det er grønt, det der. Så står man bare bliver gnavet i fjerten. Nej, hvad siger du? Er du glad for, at du er færdig?